har jeg fået en ny kjole hjem, eller det vil sige, at den er på vej hjem, så den kan bestilles nu. Og den er faktisk lidt en kloning af Barbara-kjolen og af Arken-kjolen. Og Arken-kjolen, den kan jeg lige vise dig her. Det er denne her, fordi det er faktisk den her udskæring med det her V, der går ind over, som er gentaget her. Her ligger det godt nok lige lidt smallere, men den har super flot skulderbredde her. Og så er den lavet ligesom Barbara-kjolen, det vil sige, at metervaren går på diagonalen, så den har virkelig sådan lidt elastik i sig, så den kan ligesom blive bredere. Jeg kan vise det her med den mørkeblå, som den også kommer hjem i. Hvis man tager brystmålet på den her, som jeg har på nu, så kan den faktisk komme helt herud. Og samtidig så har den den der flotte måde, at den sådan vafler rundt i kanten for neden. Super elegant. Den er meget enkel, klassisk lige op og ned. Den har ikke nogen lommer, men jeg synes, den er super flot. Og man kunne eventuelt have en lille strikcardigan på til den.